startopstillinger. AGF sender Spillemand og Gier på bænken 18.09. SIF profil inden Hobro opgør skal tage sig Kirkevold 17.54. Julemand, vi stiller op som underdogs mod de bedste 17.31. Bo Henriksen, Brøndby er uden. Sammenligning Danmarks bedste hold 17. Optakt AC Horsens Brøndby IF 16.41. Carlsen, så blev var officielt 16.21. Score fremragende odds på suveræne FC Barcelona 16.13. 13 skarpe til lørdagens tips 13.16. Power ranking. I Superligaen, Brøndby er tilbage på toppen 15.46. Bør Superligaen indføre en All-Star kamp 15.34. Opstod med sorte pære sidste år, nu skal vi i top 6 15.25. VM drømmene vilse udeladte. Det polske landshold 15-13 overblik. Her venter dramaerne inden slutspillet 15. Sund økonomi giver ro på Bo Henriksens bagsmæk. Fuldstændigt genialt. 14-57. Tipling. Horsens kan skabe chancer ud af ingenting. 14-42. Leder af AGF'er. Deres Superliga-kolleger begår en kæmpe fejl. 14-20. Dagens spilleforslag. Monaco holder Champions League-kursen. 14-03. Flere spillere på vej til at investere i Lyngby. 14-02. Sønderjyske keeper har det sjovt igen på fodboldbanen. 13-35. Vejle-træner. Danske fodboldspillere mangler sult. 13-10. Van der Vaart om Ibrahimovic. Han troede med at brække min ben. 12-56. Optakt. Op. Randers FC. 12-38. Michael Gravgaard er færdig i Randers FC. 12-16. Mukhtar. Kåret til månedens spiller. C. Larsen overrækker ham prisen. 12-10. Godt nyt for sønderjyske. Profiler kan være tilbage mod Lyngby. 12-06. Leder. DBU's utroværdige bortforklaring. 11-42. Rasmus Falk. Det begynder alene noget. 11-39. Bayern München forlænger med Joshua Kimmich 11-16. Brøndby anfører afviser dansk All-Star-kamp 11-14. Optakt Hobro IK Silkeborg IF 10-54. Vildt odds tilbud på Brøndby så er søndag i Horsens 10-53. Ny streamingtjeneste med topsportrykker. Ind i Danmark 10-40. Kent Nielsen. Meget vigtigt for OB's selvforståelse at nå top 6. 10-18. AC Horsens præsenterer millionoverskud. 10-13. Vind lækkert smart tv. Deltag i konkurrencen nu. 9-57. Superliga-legenden HH som træner, som er start i en ny klasse. 9-56. Spilforslag til Premier League. Tottenham jagter genoprejsning. 9-49. Optakt FC Nordsjælland. FC Midtjylland. 9-35. Rykker og søger forbedringer. Jeg vil gerne lave flere mål. 9-14. Brøndby vil gerne forlænge, men Pukki afventer andre muligheder. 8-56. Kun en sejr tæller for bøjelsen før Helsingør-kamp. 8-56. Auf-profil. Bundu slår modstanderne ihjel. 8-51. Dagens dobbelt. Vi tror, der kommer en. Del mål i Rom 8-11. Fredagens rygte børs United med ved Hentes Børstue 7-54. Dortmund boss efter nederlag. Uacceptabelt 7-31. Højdepunkter. Salzburg tog fusen på Dortmund 6-59. Gattuso. Vi spillede ikke som et hold 6-42. Wenger efter. Sejr, lige hvad vi havde brug for, 6-22, Yusuf Poulsen og Leipzig henter smal sejr mod Zenit 0-8-0-3, Julskov, hårdt arbejde for hinanden er nøglen til sejr mod OB 0-8-0-3, torsdagens rygte børs, Juventus. Vil have Marshall 0-8-0-3, Atletico sætter lokomotiv på plads, ude sejre til Lyon og Salzburg 0-8-0-3, Arsenal tæt på kvartfinalen efter 2-0, sejr ude mod Milan 0-8-0-3, Barca træner, forskellen på kvinden og herre fodbold helt mindre 0-8-0-3. Video 7000 sang for Astori ved Fiorentina kaptajnens begravelse 0803 blok 5 Superliga trænere der gør deres hold bedre 0803 Allardyce vil have ny kontrakt i Everton 0803 hvilken klub vinder Nordic Bet ligaen 0803 Auftrup udtaget Lumen kan få debut, Kanstrup vender tilbage, 0-8-0-3, Brøndby for en fysisk kamp, en svær liga i år, 0-8-0-3, fokuseret Mars, City er fortiden nu, 0-8-0-3, Superliga spørgsmål, hvem bliver spillet skakmat, 0-8-0-3, Rafael Van. Vært, jeg kunne have vundet Ballon d'Or, 0-8-0-3, optakt FC København, FC Helsingør, 0-8-0-3, video, her er de tre største salgsemner i Brøndby IF, 0-8-0-3, optrop uden tre skade. Spillere med tvivlsom trio 0803 Fredericia er tæt på at have ny træner på plads 0803 Hans Henrik Andreasen ny assistent i FC Sydvest 0803 Bayern München træner bekræfter Malcolm interesse 0803 Mi Christian P.
Pedersen vil væk fra Union Berlin. 08.03. Fransk avis. PSG skal mødes med Antonio Conte igen i næste uge. 08.03. Tusindvis mødte op til dag i DSDS begravelse. 08.03. Barcelona-direktør håber Messi's frikøbsklausul. Er høj nok. 08.03. Åge Akpovita på vej til ny klub. 08.03. Silkeborg IF's stortalent ikke fristet af andre klubber. 08.03. David Nielsen. Vi har taget hul på sommerens transfervindue. 08.03. Allan Kuhn. Er AFC København på rette vej? 08.03. Silkeborg IF forlænger med stort offensivtalent. 08.03. Spilforslag til Superligaen. Traditionsklubber jagt og pligt sejre. 08.03. 9 Premier League flops, som nu øver andre ligaer rundt. 08.03.